Ej, skal jeg have fået købt nye bizarre? Så, har du noget gummi? Gummi, man. Du skal bruge bizarre, man! Der lå mig og en, der hedder Birgitte, og pillede lidt, og brystvorterne begyndte at stride. Og hun sagde, hey, har du et kondom? Du ved det, man kalder gummi. Og jeg sagde nej. Det har jeg ikke, og det er selvfølgelig beklageligt. Men ved du ikke, at gummiseks er ret så ubehageligt? Det strammer lige der, hvor penis er følsom. Og hun sagde nej. Følsomheden nedsættes med 60% eller mere, og skeden udtørres nemt, selvom du er tændt. Og det kan give hud irritation. Men så sagde hun, hvad har du gang i? Lad nu være med at være en klovn. Tror du, jeg er interesseret i at blive med roven? Men jeg sagde, du skal bruge pizarre. Eller spiral, eller spiral. Og på nummer eller følsomhed. Du hører mig, Gud. Du skal bruge pizarre. Eller spiral, eller spiral. Så tog jeg afsted. Ja, jeg tog straks ned på døgnapoteket. Men det med døgnåbent, det er en løgn, at du ved det. Butikken var mørk, og døren var låst. Det gjorde mig deprimeret. Men pludselig hørte jeg en lyd fra apoteksdøren. Jeg vendte rundt og så en fyr i hvid kittel, der hed Søren. Han sagde, kom ind, jeg kan se, at du har brug for hjælp. Og jeg sagde ja. Jeg gider ikke have et kondom på forneden. Det strammer på penis og nedsætter følsomheden. Han sagde, det ved jeg godt, jeg er jo uddannet apoteker. Han var fandme flere. Ja, ham, apotekeren, var pisserar. Vi snakkede rigtig længe om spiral og pizarre. Da jeg kom hjem til Birgitte, kunne jeg huske apotekerens ord. Han sagde, vi skal bruge pizarre. Eller spiral, eller spiral. Og kondommer eller følsomhed. Du hører mig, Gud. Vi skal bruge pizarre. Eller spiral, eller spiral. Motherfucker! Måske, jeg gider ikke se på dig!